Hej alle sammen, vi skal lave kanel challenge. Ja, skal vi ikke bare begynde? Okay. 3, 2, 1. Det er ret ja. Det ligner lort. Så er det hvad man gør det her. og munden. Skal jeg hente et glas vand? Ja, tak. Prøv lige at se min smil. Jeg havde... Det var for vigtigt. Det her ikke. Gør aldrig igen. Det ligner... Det kan jeg helst ikke sige højt. Det smager dårligt. Aldrig gør det her uden at have klart klasse forberedt. Glas. Glas. Med glas. Det sidder bare. Ja. Kom on, vi skal lige stoppe videoen. Vi skal lige have den færdig. Skynd dig nu lidt. Ja, det var så kanel challenge. Ja, det var ikke så sjovt. Eller det var serum. Men ja, det var det. Vi laver nok nogle flere af dem her. Sig nu noget. Ja, og det her er nok det sidste kanel challenge. Men vi laver andre challenge. Like, subscribe eller andet. Kom ind.